Kom så! Kom nu, drenge! Kom så, drenge! Kom nu, drenge! Sådan! Ej, den er sgu godt fast, den der, mand. Sådan! Kom så, drenge! Øj, røg ned på dundkraften der. Ja, det går det godt, Eling! Kom så, drenge! Kom så, Bente! Nej, er der nogen, der har været rundt derovre? Er der nogen, der har været rundt, eller hvad? Sådan her, gå lægge frem deri! Kom så! Kom så, drenge! Kom så, drenge! Fuck, man, de er hurtige. Kom nu med dig! Kom så med dig! I tager på det tætte! Kom så! Kom nu! Kom så, Jacob! Ej! For helvede! Løb, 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 løb! Ja, det er godt! Hvad så, Jacob? Kom nu, far! Kom, det er kæld for den! Kom så, drenge! Kom nu! Det er slet ikke op, mand. De er ikke fundet på endnu. Ja, det var så. Kom nu! Ej, det går stærkt derovre, mand! Det er fandme stærkt dernede ved den tredje deling eller sådan noget. De starter ikke deres tid fra i går, der hed den 2-12. Nej, det gør det ikke. Det er der ikke nogen af dem, der gør. Kom nu, Jacob! Med dig! Kom så, drenge! Kom nu, drenge! Kom så! Kom så med dig! Kom så, Jacob! Ned med den, mater! Ned med den! Kom så! Kom så, Jørgen, eller sjæle deling! Kom så! Ja, sjæle deling! Kom nu!